eksperimenterende betyder ikke nødvendigvis, at det foregår med store armbevægelser, og de hænger ude i skolegården eller noget andet. Det kan sagtens være noget, der foregår helt små ting i timerne, en dansk time eller noget andet, hvor de hænger navneord for eksempel op i en hale på en kålorm. At jeg synes, de skal eksperimenterende betyder, at de skal undersøge tingene selv. Og jeg har det personligt sådan, at jeg lærer meget godt ved at have det mellem fingrene for eksempel. For mig, når jeg har det godt, når jeg eksperimenterer, så har jeg det med at have noget i hænderne eller gøre noget selv. Det betyder ikke, at jeg ikke accepterer, at der er andre måder at eksperimentere på. Og for mig er det vigtigt at eksperimentere, det er at eksperimentere med undervisning, det vil sige så at eksperimentere med at blive dygtigere til noget. Altså, hvordan gør man det? Hvordan arbejder man med tingene for at blive dygtigere til et eller andet? Så det handler om at hele tiden at være grænseoverskridende i forhold til at kunne gøre noget anderledes, kunne se nogle muligheder hele tiden. Og det handler jo meget om pædagogikken, tænkningen i undervisningen, hvordan gør man det her? Så det handler meget om at finde ud af, hvor er vi henne, hvordan lærer man det her? Og der er det her målstyret læring meget vigtigt for mig at se, fordi eleverne, det er vigtigt for eleverne at vide, hvor er det, vi skal hen. Hvis de ikke ved, hvor vi skal hen, så ved de heller ikke, hvad det er, de skal lære. Så man er jo nødt til at vide, hvad er målet. Men det der matematikprojekt vil jo være et fuldstændig oplagt eksempel på, at her gør vi noget, der er anderledes. Altså, og det gør vi, fordi at ungerne skal lære noget. Jeg synes, det er tæske godt, ikke? Og diskutere og forsvare sig og sælge deres projekt. Det var jo ikke sikkert, det blev. Og det er rigtigt. Der var kun et af de 3 projekter, der blev til noget. Okay, vi lavede det projekt, fordi vi vil gerne afprøve, om det her fungerer bedre eller ej. Sige, okay, hvis vi gør sådan her, så får vi mere ud af det. Hvis vi gør sådan her, så bliver det noget skidt. Så eksperimentet er i virkeligheden der, hvor man siger systematisk gå til værks og sige, hvordan er den her læring? Får vi mere læring for det, vi går og gør her på den her måde?